Hej. I dag der skal jeg fortælle lidt omkring AI-funktionalitet. Vi kan se, at det er et emne, som der bliver berørt mere og mere, og det er ligesom dagens buzzword. Og AI, når det kommer til løsninger, som vi har på hylden, så har vi blandt andet Freshservice, som har gjort en hel del herindenfor. Og det kunne jeg faktisk godt tænke mig at vise jer lidt af i dag. Så hvis vi kigger ind i Freshservice-løsningen, som er her, så er det første, man møder, det er selvfølgelig sit almindelige dashboard. Det er jo herfra, du ligesom har dit overblik over dagligdagen. Men som sagsbehandler, så vil jeg jo gerne løse en sag hurtigt og effektivt. Og det kan jeg blandt andet gøre med den her Freddy AI-motor, som ligger i Freshservice. Så klikker vi ind i systemet her på åbne tickets, jamen så kan vi gå ind og vælge den sag, vi nu egentlig gerne vil i gang med. Vi tager den første her fra Christian Olsen, som er en fiktiv person. Og det første, jeg vil blive mødt af, det er selvfølgelig en beskrivelse af, hvad selve sagen går ud på. Nu det her tilfælde i forhold til, at han ikke kan komme på netværket, jamen der har han jo skrevet ind, at vi skal undersøge det nærmere. Noget af det AI-funktionalitet, som der så ligger i løsningen her, er blandt andet den her Add Summary. Så Add Summary er et Freddy, som der kan gå ind og hjælpe os med at give et hurtigt overblik over sagen. Så lige så snart, at jeg har en sag, som måske er blevet fyldt ud med en masse dialoger eller systemopdateringer, som ligger nede i en køre, så har jeg mulighed for at kunne benytte mig af Freddy og sige, kan du ikke lige give mig et hurtigt overblik? Som man kan se her, så får jeg et hurtigt overblik over sagen, at Christian har ligesom meldt fejlen ind, jeg har begyndt at respondere, og hvad skal der ske i næste skridt, for at jeg hurtigt kan samle op på den. Det her er også med til at gøre, at hvis jeg har påbegyndt en sag med min kollega, så skulle overtage den og have et hurtigt indblik i selve løsningen, så kan man hurtigt danne sig det her overblik. Den ligger så allerøverst op og ligesom pinder sig som en lille note, som er rent intern for agenterne. Jeg kunne også vælge at bruge Freddy på en anden måde. Så for eksempel når jeg begynder at sidde og lave selve sagsbehandlingen, går ned i min besvarelse, jamen så kunne jeg vælge at sige, at jeg vil godt bruge Freddy til at generere et svar til mig. Så baseret ud fra de nøgleartikler, som jeg har stående i min løsning, jamen der vil jeg kunne få et hurtigt svar på, hvordan det kunne se ud over for kunden. Som I kan se her, så linker den direkte til nogle bestemte nøgleartikler, hvor der også er kommet en løsning på. Måske kunne det være problemet, som vi nu har løsningen til. Når jeg så går videre i min sagsbehandling, jamen, så vil jeg forvente, at det her det er løsningen og sætter statusen selvfølgelig til resolved. Så har jeg egentlig lavet min sagsbehandling. Så det var ganske hurtigt og effektivt for mig som sagsbehandler at komme videre. Hvis du har lyst til at høre mere om Freshservice og hvordan at AI måske kan understøtte jeres forretning, så tag fat i os, skriv en mail eller gå ind på vores hjemmeside, på vores kontaktformular og skriv det op der.